Og velkommen til Let's Show. Mit navn er Cecilia. Foråret står på døren, og det er jo super fedt. Og det betyder, at rigtig mange har trang til at skifte ud i garderoben. Jeg er i hvert fald på det team. Jeg får altid den mest sindssyge shoppetrang om foråret. Og derfor har jeg scannet Magasins butikker og fundet 5 favorit items på budget, som jeg synes er helt fantastiske og som kunne være super fint at tilføje til sin garderobe her til foråret. Alting i den her video koster under 500 kroner, så alle kan være med, og vi vil selvfølgelig sørge for at have links til tingene under videoen her, så I selv kan gå ind og tjekke tingene ud. Det første, jeg vil snakke om, er faktisk den skjorte, jeg har på i dag, eller den bluse, jeg har på i dag, for det er ikke helt en skjorte. Den er fra Vila, og den er hvid, som I kan se, og så er den sådan lidt gennemsigtig. Og så har den simpelthen de her fine, fine blonde detaljer oppe omkring halsen, og så har de også lidt blonde detaljer på armene. Og det er super hot med de her sådan lidt mere feminine styles her til foråret. Det må gerne være lidt dydigt at se på, men man kan selvfølgelig sådan gøre det lidt mere råt ved eksempelvis at sætte en læderjakke til, eller bruge dem sammen med et par læderbukser. Det kunne også se super, super fedt ud, måske med et par stiletter til. Men jeg synes i hvert fald, at den her bluse er et fund til prisen, og jeg føler mig mega godt tilpas i den. Den er lækker, den er luftig, den har en perfekt pasform. Og så elsker jeg, at man kan få den her super trendy blonde på budget. Efteråret var fuld af velour, og vi slipper faktisk ikke helt for det her i foråret. Det synes jeg er super fedt, fordi jeg elsker velour og har lyst til at gå i det året rundt. Og jeg har fundet den her vanvittigt fine jakke fra Neo Noir, som er i en mørkegrøn, sådan lidt flaskegrøn farve her, og jeg synes, den er så super fin. Den er sådan din klassiske bikerjakke-style, men i velour, og det synes jeg er et ret cool touch. Fordi læderjakken er selvfølgelig en klassiker, men det her er sådan en lidt anderledes take på en bikerjakke, og jeg synes, den er så super, super fin, enten som overgangsjakke, eller sådan til lige at tage på om sådan en kølig forårsaften eksempelvis. Den kan også bruges til rigtig, rigtig mange forskellige outfits, og jeg synes, det er en fin måde ligesom at få lidt farve ind i garderoben på. Vi danskere har jo en tendens til at gå meget i sort, hvid og grå, men her kan man altså bevæge sig ud på ukendt territorium, så at sige, og lege lidt med grøn. Jeg synes, det her er et super fint bud på en forårsjakke. Et item, der bare skriger forår, som jeg er fuldstændig hooked på, er den her nederdel fra Selected Femme. Prøv lige at se det her mønster og de her farver. Den ser langt dyrere ud, end den er. Det ligner næsten sådan en fin silke. Den har en elastik i livet, og så har den en let A-form, det vil sige lidt hvid i skørtet. Det er super flatterende på benene, som får den til at se ekstremt slanke og fine ud. Og så er jeg vild med de her super sarte farver. Den er rigtig, rigtig fin, blandt andet til den bluse, jeg har på, hvilket jeg også vil se i et klip. Men ellers så kan den selvfølgelig også bruges til en t-shirt og et par sneaks for at dresse den lidt ned og måske bruge den til hverdag. Men den kan virkelig også dresses op og bruges til finere lejligheder. Jeg synes, det er så godt fund, og jeg elsker sådan de her store, næsten akvarelagtige blomstermønstre, vi ser meget af i PT. Selected Femme is killing it det her forår, synes jeg. Jeg har også en andet item fra dem her, hvor de har formået at kombinere 2 af forårets største trends, nemlig trenden med at rende rundt i sådan pyjamas-inspireret tøj, som vi efterhånden har set nogle sæsoner, men som også holder ind i det her forår, og så bold sleeves-trenden, hvor man rigtig gerne må lege med ting og sager på ærmerne. Der har de det her bud på en super, super fin natskjorte med seje ærmer. Som I kan se, så har den både udskæring, og det ligner lidt, at det sådan er kraven, der er foldet ned. Den går sådan rimelig bredt ud på skuldrene og viser lige kravbenene, men den er ikke off shoulder. Selve ærmerne er mega seje. De kommer ud og bliver sådan lidt flared herude, hvor de slutter. Og det synes jeg er et mega, mega fint touch. Jeg synes, den her kunne være perfekt til at køre sailor-stilen til et par hvide bukser eksempelvis. Det kan også se super sejt ud at komme i læderjakke eller en strik ud over det her, sådan så de her ærmer bare lige sådan stritter ud og giver outfittet et lidt anderledes præg, end man ellers ser. Jeg er helt vild med den her bluse og synes, den er så super, super fin. Folk, der kender mig eller følger mig på sociale medier generelt, ved, at jeg er en mega sko junkie. Og derfor blev jeg selvfølgelig også nødt til at kigge efter et par budgetvenlige sko, og jeg har fundet de fedeste stiletter fra Mango, som ser sådan her ud. De er rosa. Og faktisk et fun fact af mig, det er, at jeg ikke går særlig meget i lyserød og bruger lyserød særlig ofte. Men lige pt. Har jeg virkelig været vild med alt, der er lyserødt. Og det er de her stiletter, så de er ordentligt købet på budget. Så hvis man er bange for, at man bliver træt af alle de her mange detaljer eller den lyserøde farve, hvis man ikke normalt går i lyserød, don't worry, fordi de koster heldigvis ikke særlig meget. De er ret behagelige at have på, fordi de sidder virkelig godt fast på foden. Du smænder dem ligesom med sådan en rem heromme.
Og så går de bare til stort set alt. De er cool til jeans, de er cool til læderbukser, de er cool til kjoler, de er cool til den nederdel, der jeg lige har vist. Og jeg synes bare, at det er sådan en flot og smuk sko, som igen ser meget dyrere ud, end den er. Det synes jeg generelt går igen for alle de items, jeg viser i dag. Jeg synes, de ser langt dyrere ud, end de egentlig er. Så det her det er mit sidste bud på et must-have på budget her til forår. Jeg håber virkelig, at den her video kunne være til hjælp og kunne være til inspiration, hvis du sidder og leder efter nogle fede styles og tilføjer din garderobe her til foråret. I skal have tusind tak, fordi I har set med i dag, og vi ses i min næste video. Hej!